Hej, jeg hedder Søren Dyrhøj, og jeg er designer her på LEGO og har været med til at lave LEGO Power Miner. Hej med jer. Jeg skal vise jer den her Titanium Command Rig fra LEGO Power Miners. Ude foran her har vi det her super drillehoved her, som kan bore sig ind igennem gangene. Heromme på siden, der er der en kran, og hvis man drejer heromme på håndtaget her, så kører det op og ned. Ud med kranen og ned med krogen. Men der mangler noget. Rock Monster! På krogen med Rock Monsteret. Og op med kranen igen her. Men hvor skal vi gøre Rock Monsteret? Ud med splitten her. Tag fat om tårnet. Og så er der plads nede i laboratoriet. Af med buret. Og sæt det fast til undersøgelse. Og tårnet ned igen. Splitten ind, og vi er klar til at køre igen. En hyggelig aften nede i minen. Så hold i gang nu der med! For ikke lige nu, vi gider ikke. Vi er lige ved at spille computerspil. Så ti stille, kom over til bordet, der er mad nu. Hvad skal vi have? Træpølser. Okay.